show you that I won't settle for no less. Give you my heart, it's no rest. I just wanna do you right. Hej alle sammen. I dag der står der lidt mere på programmet, end der gjorde i går. For i dag der skal vi nemlig køre ud til en by, der ligger her, hvor vi bor. Så det glæder jeg mig til. Men jeg har ikke så meget at sige lige nu, så jeg synes egentlig bare, at vi ses senere. Shining, shining soul, but into my eyes. I can't hold it. I can't hold it on. Nej, hvad hedder det? Hvad? Når man kan kolde ud. I can't think it anymore. I can't think it anymore. I'm just blending my eyes. I can't. Lige nu, der er vi på vej ned til swimming club. Hej alle sammen. Lige nu, der går vi op ad den her bakke. Og vi er faktisk i byen Greve, som faktisk også er en dansk by. Hvorfor hedder den Greve? Den ligger i Chianti-provincen. Chianti! Der er kendt for sådan en Chianti-vin. Chianti, yeah. Chianti. But if our lives meant nothing, then I'd be down for number one. Lige nu der sidder vi, hvad hedder den her plads? Det er i hvert fald pladsen i Siena. Men ja, vi hygger, vi har lige spist mad, og det skal være dejligt. Og vi skal snart have en is. Det skal vi. So say, come on. Hashtag Helene er bleg altid.
på vej til en restaurant. Jeg har ikke opdateret særlig meget i dag, men I har set en masse stemningsbilleder, fordi vi har ikke rigtig lavet noget i dag. Vi har været på markedet, og nu der er vi på vej. Ja, I har badet. Og nu er vi på vej til at finde en restaurant, så vi kan spise lidt. Vi er nu kommet til der, hvor vi vil spise, så vi skal ind og æde noget mad nu. Potato!